Tabua! Thank you.
Ja, det er fint. Men det var også irriterende. Der var nogle ting, hvor skolen
altså, der var bare nogle ting, der stod ud til. Så, ja. Så vi helt ud af køkkenklubben og ind i stuen, og så smed det ud. Vi har smidt rigtig meget ud. Rødbold. Bare spille.
Rasmus!
Alba har haft 22 point i 8 minutter. Det er Rasmus, der har scoret ind på de sidste 8 minutter, og de scorer overhovedet. Det er meget bold, det er ikke skudt alt for meget, alt for meget skud. Og det er det forkerte at skyde. Thank you.
Yeah.
Hvor? Yeah.
arbejde med. Thank you.
skuddet med en fejl. 6 sekunder. 6 sekunder på skuddet, han nulstillet med en fejl. Ice! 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 Ice!
Thank you.
god til.
fordi det er i hvert fald, de fører jo den her 19 række. De er for gode til, kan man sige. Ja, det er de jo. De vinder over 40 alle kampe. Det er ikke så sjovt for dem. Og Florborg. Ej, der kommer nogle kampe nu i Hjelm 17, hvor de græsker sig. Altså, hvor de bliver... De tager den ene kamp sidste år. Så det kunne godt være. Men det er jo sådan, at de har en kamp hjemme med den tredje april, der er noget der, hvor der bliver virkelig den, hvor den kommer til at blive. Ja. Men de tilmelder lidt fra dig for at spille mod for at få nogle modstand og få tabt en kamp. Det er jo svært ikke sådan, så de bliver tilmeldt en række fra lag. Du skal spille en række. Ja, det spiller lige. Jo, så er det kun spiller. Det er 3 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